Det, der er særligt, det er opgavens enorme volumen. At vi har formået at få skabt en rød tråd, og så samtidig har fået en naturlig og enkel variation i tingene. Løvvangen er den absolut største boligafdeling her i Nordjylland. 815 boliger, en lille bydel, kan man sige. En ny bydel, den består jo af en lang række kvaliteter. Husene, de danner en ramme, men det er jo det liv, der foregår mellem husene, der er med til at skabe by. Vi skal skabe rammerne for det at bo, og så skal folk inden for det lave et hjem. Kjærsgaard Andersen er organiseret måske lidt utraditionelt i Danmark på den måde, at vi har arkitekter og ingeniører i samme hus. Det vil sige, det er helt naturligt for os, at vi fra starten af en opgave arbejder tæt sammen, ingeniører og arkitekter. Det går så godt for... Kjærsgaard Andersen er jo et firma, hvor vi har alle rådgivningstyper i et hus. Det betyder lige præcis i sådan en kompleks sag, som f.eks. Løvvangen, at vi meget hurtigere kommer ind til sagens kerne. Det her det er ikke et type projekt, hvor vi kan fabulere frit. Der er rigtig mange bindinger. Der er tekniske bindinger, byggetekniske bindinger og boligsociale bindinger osv. Og det, at vi hele tiden har en tæt dialog om tingene fra starten af, det betyder, at vi kan målrette vores indsats der, hvor vi faktisk kan gøre en forskel. Vi har valgt Kjærsgaard Andersen, fordi det er et lokalt og kompetent firma. De har forskellige kompetencer i huset. De har arkitekter ind, og de har ingeniører ind, og de har landskabsarkitekter, så de kan ligesom gøre det hele i eget hus. Det med, at de er tæt på hinanden sådan fysisk, det gør også meget, at vi får de gode løsninger. De har også været gode i selve processen, i byggeprocessen. Altså, de har ligesom stået op for de ting, som de har tegnet, og vi har også følt det, som de har sagt, vi skulle have, det har vi også fået. Og skulle vi har rendt ind i en uforudset ting, som vi selvfølgelig har gjort, så har de også været mand for at løse det. Der er mange intentioner i sådan et projekt, og som har været etableret lang tid før vi egentlig kom ind i forløbet. Så vi har jo skulle tage fat i de intentioner, som bygherrer og beboere osv. allerede har haft, inden vi blev en del af det. Og vores rolle er selvfølgelig at give mere end det, man har gået og drømt om. Vi har jo brugt nogle af de lange blokke ned ved ligesom at lave nogle portaler igennem, og på den måde skabe større forbindelse og transparens i hele bebyggelsen. Og så er det der med variation, at det ikke længere fremstår som sådan en monoton industriel bebyggelse, men en varieret bydel, hvor facaderne udtrykker sig forskelligt. Selvfølgelig er der nogle ting, der går igen, sådan er det, men jeg synes i høj grad, det handler om at få skabt på en enkel måde en variation. At have 140 håndværkere, der møder hver dag, samtidig med der er 1600 beboere, hvor nogen skal i skole om morgenen, og nogle ældre skal også til købmanden med rollatoren lidt senere på dagen. Det er jo klart en udfordring, og det er helt nødvendigt, at der er en stærk styring på sikkerheden på stedet. Vi har tilknyttet 3 byggeledere på sagen, så der er konstant mindst en byggeleder på til at styre den daglige proces, for det er en daglig ting, der skal justeres med adgangsforhold. Vi organiserer samarbejde med Sundbyberg Boligselskab på flere fronter. En af dem er, at vi sammen med dem holder et formøde med hver blok en aften, hvor vi kommer og fortæller om, hvad skal der ske. Samtidig fortæller boligselskabet om, hvordan kommer genhusningen til at foregå. Genhusningen er for os en enormt vigtig del. Den tager jo afsæt i beboerne. Derfor tilrettelægger vi hele vores tankegang omkring processen ud fra en genhusningstankegang. Og ud fra at genhuse så kort tid som muligt, dels for at spare økonomi, men også for at beboerne skal genhuses kortest muligt, altså genere dem mindst muligt. Når de så er flyttet tilbage igen, og sidste mand er flyttet tilbage i blokken, så møder vi dem igen og drøfter med dem, hvordan gik det så. Vi vil gerne evaluere på deres oplevelser. Hvad var godt, og nærmere hvad var skidt, hvad kan vi gøre bedre. Det er sådan den konkrete opfølgning i forhold til beboerne. Mit håb som arkitekt er jo netop, at de ting, vi gør, kan række ud over Løvvangen. At man kan få fat i hele bydelen, og dermed få opløst de der traditionelle grænser, at de der almennyttige boligområder tit har en tendens til ligesom at være nogle lukkede enklaver.